årsdagen for Breivik. Ja, det var lidt festligt, når de får ind på banen herude i ødemarken. Hvad har du der? Nå, du filmer! Vi er mutters alene, 20 km sydvest fra Salta. Fuldstændig alene på en ranch med godt nok 2 hunde og 25 heste og en kat. Og den her. Og jeg har lige fundet, jeg troede, den ikke var særlig skarp, men... Og nu har du ødelagt duen. Nu har jeg lige ødelagt duen, men det gør ikke noget. Men det er den, som vi skal dræbe vores gaucho med, hvis han prøver at voldtage os i aften. Ja. Det går meget godt lige nu. Ja. Jeg tænker måske at spørge ham, om vi vil sove med den. Og med hunden. Ja, med Negrito, ikke også Negrito? Negrito, mira. La cámara, mira. Negrito, kig der. Hola. Ja, lad os se. Hvad skete der under... Anton har revet sine bukser. Jeg vil ikke vise det. Jo, kom op til nummeren. Kom igen. Ja, og hvad har vi ellers... Og Tanja, hun... Filmer hun stadig? Ja, jeg filmer. Tanja, hun har stadigvæk sådan den der natsværme på sin hals, men hun er lidt ligeglad. Den og det her, det er hvad der sker, når man tager den i fuld galop hen ad en grusvej, og ens sadel pludselig sidder under maven på hesten. Og det samme sådan... Hvad har vi ellers? Sådan her, er det ved at være blot? Det er rimelig sejt. Nej, det er rimelig rødt stadigvæk. Det er babynumse med hudafskrænd. Så sådan er det. Ja, nu er vi alene, så nu er vi helt alene, så vi prøver at danse lidt og sådan noget. Men ellers så var det også herude, vi sådan hang ud, men der var lidt mørkt. Sådan rimelig mørkt. Mutters alene mørkt. Så vi tænkte, vi skrider lige lidt ind, men det ufede ved at være indenfor, når alt udenfor. Eller, folk kan se, hvad man laver indenfor, men vi kan ikke se, hvad de laver udenfor. Men nu tager vi lige en lille ståledans. Ståledans og slævledans. Dance a little bit, dance a little bit, dance a little bit, stole dance. Clap your law, clap your stole. They can hop like a run, it's very, very fun. Og dance i dag. Var det virkelig klært at være på en ranch, Tanja? Og vi skal lige overvise det, vores jeg tæskede Tanja. Skal jeg sige dig det? 5-10. Der stod 5-5, vil jeg bare lige sige. Det stod 5-5, men så tæskede jeg hende 5-10. Og prøv lige at høre det. Og de er ikke særlig smurte, dem her, vil jeg så sige. Ja. Alle hestene, de er ude og spise mad ude, så de er der faktisk heller ikke. Hvad skete der? Er den så først der? Nå, det var det. Måske. Var det ikke det? Eller, nej, vi skal selvfølgelig vise den her. Det er en armadillo. Eller ham der den anden gang, jeg sagde faktisk, det var en anden art end armadillo, fordi den her armadillo, den har sådan, ikke den der... Ej, Tanja, Tanja, hundene begynder at gøre. Vi er ikke alene. Ej, hold nu kæft. Tanja, stop det, det er ikke fedt. Det er sgu da scary, stå og truppe, når vi er fuldstændig alene. Hey, det der. Og det der spil, det er ret sjovt. Det er sådan nogle frøer, kan man sige det? Nå, jeg kan se det. Ej, du må ikke, de bliver jo væk nu. Din krøbling. Nu forsvinder Tanja ud i natten. Jeg vil bare lige sige, jeg elsker jer alle sammen. Hvis vi forsvinder i nat, så er det den sidste video, der er os to. Og natsværm. Jeg mangler bare lige sådan drøbe min hjælp. Men der skete ikke noget endnu. Ja, vi vil bare sige, at vi elsker jer alle sammen. Vi elsker jer alle sammen.